Det er også han der PT Pan Mofo. Ja. Vi skal køre med det RC Bandito. Er det den, jeg plejer at køre med? Men hvorfor er den så lille? Var det den, jeg sad på før? Nej. What? Det er en mega lille bil. Okay, mega lille, det giver ikke nogen mening. Det er ikke grammatisk. What? Det har jeg ikke. Den har jeg lige kørt med. Nej, det har jeg heller ikke. Det er det. Min lille fjernstyret bil lige nu. Wow! Wow! Au. Og den er næsten lige så hurtigt baglæns. Det der giver ikke nogen mening. Men er det ikke boost det der, eller er det bare... Nej, det er ikke det. Det er det ikke. Lav lige en baglæns salto for the lulz. Ja, det gjorde jeg. Helt sikkert. Okay, den er ekstremt god til at... altså... Ja, man skal ikke dreje meget. Jeg er så forvirret på, hvad der foregår. Det er et boost det der. Men hvor skal jeg hen? Hvor skal jeg hen? Hvor skal jeg hen? Jeg backflippede rigtig mange gange. Wow. Hey. Jeg døde. En action man committed suicide. Vent. Wow. Den er men man kan vente. Men man er to mennesker i sin bil. Ja. Så går det for nu. Jeg er så forvirret. Det her det går voldsomt hurtigt. Og jeg har ingen som helst idé om hvor. The backflip of the Johnnies. Hvor mange laps er der? 3 tror jeg. Jeg kan godt lide det her. Jeg kan godt lide det, men jeg var ikke klar over, at det var en ting. At man kunne være sådan en lille hurtig bil. Det her det er guf. Okay, det er ikke så godt. Jeg er på vej ud over. Nej, jeg var ikke på vej ud over kanten, for man kan styre lynhurtigt. Altså, det er det sygeste wide grip. Altså, du kan bare 90 grader. Den hopper bare lige og sætter sig. Det er helt vildt, det her. Altså, jeg tror, du er langt foran, men samtidig har jeg ikke rigtig nogen fornemmelse. Okay, jeg er på lap 2 nu. Jamen, det er jeg også. Men ja, så bliver det. Men du er lige bag mig nu. Okay. For jeg har fucket op et par gange. Jeg er en bandito. Bandit? Jamen, det er jeg også. Valgte du ikke den anden radio? Nej, der var kun den ene. Gernbetjent. I know. I'm just a field goat. Oh, you are field goat. I'm the goat of the fields. Oh, that's the best one of them all. Ikke også? Yes. Ikke også? Okay, jeg kørte ud over kanten. Det er nice. Det ved jeg ikke, hvordan man gav dem her, men... Nej, jeg havde for meget fart på, og så drejede jeg ikke. Det er ærgerligt. Nej, det er fint nok. Jeg har lært at leve med det. Har du også lært, at man... Nej, jeg vil ikke engang sige det, fordi jeg vil ikke hjælpe dig unødigt. Jeg vil faktisk gerne finde det her. Lad mig sige det sådan. Nej, men sig det, fordi ja, du kan ikke hjælpe mig alligevel. Okay, jeg er perfekt. Jeg hedder Nufi. Jeg er the goat. Altså, jeg er the goat. Okay, jeg er ikke the goat. Du er goat cheese. Er det? Du får... Ja, du lige overhælder mig. Gideost. Jeg sidder stuck. Du er så travlt med, jeg er bare den bedste, the greatest of all time. Og så er du bare sådan... I have a goatee. Det har du ikke engang. Du kan ikke engang gro mere end 2 dun på overlæben. Før kørte jeg rimelig clean igennem dem her. Ja, det gjorde jeg også, men det gjorde jeg ikke denne gang. Lad mig sige det sådan. Jeg synes, de er fede, de her. Altså, jeg er seriøst forelsket i den her bil. Jeg skal have sådan en her i virkeligheden. I virkeligheden? Som du kan sætte dig i? Ja, det er det hedder en bil. Men den skal have lige så god kontrol som den her. Jeg tror ikke, at det bliver det her liv, fordi så tror jeg, du skal spare op nu. Ja, og så skal jeg vente til, der kommer et bil på markedet, der kan det her. Det hedder en fjernstyret bil. Det hedder en Tesla. Hallo! Var det nødvendigt? Ja. Okay, jeg skulle bare lige være sikker. Du er langt foran mig, er du ikke der nu? 12 sekunder. Ja. Det er et rib. Og jeg kører på baghjul. Jeg kører på 4 hjul. Okay, jeg bliver nødt til at spørge dig om noget. Kører du over det der hop i starten, eller kører du under? Jeg kører over hoppet. Okay, det gør jeg ikke. Man kan køre udenom. Er det hurtigere, tror du? Ja, 100%. Det er hurtigere at køre ned på jorden, end at svæve i luften. Det er den eneste grund til, at jeg hentede dig, og så også fordi du ikke kan finde ud af at køre. No offense, men du er rimelig dårlig. Greatest of all time. At being bad. Jeg tror, jeg har vundet for at være helt ærlig. Okay, du er kun 9 sekunder efter, så du er ikke så dårlig, som du gav udtryk for. Sådan! Første pladsen er i robrød. Kova er på landsholdet. Og... Ja. Yeah. Hvad laver du? Jeg kørte ikke ud over en eneste gang. Jeg skulle ikke restart, så du har faktisk brugt dit liv mere end mig. Så du er død. Nej, jeg vandt jo. You're dead. Nej, jeg vandt. To me, you are dead. Okay, offensivt. Offensivt. Det synes jeg faktisk ikke er okay. Jeg synes, det er rigtig upersonligt og ufølsomt, at du bare sviner mig til på den måde. Hvordan ville du have det, hvis det var, jeg snakkede sådan til dine børn?
Jeg smider lige 100 på, eller 500 på mig selv. Så skal du også smide 500 på dig selv. Smid 1000 på mig selv, hvad vil du? Okay, men den hedder BMX Skatepark, så er det måske en dum idé, at jeg valgte den anden. Når du valgte også den anden. Ja, jeg selvfølgelig gør det. Men jeg kan ikke finde ud af det her. Det kan jeg da heller ikke. Jeg kan ikke huske, hvordan man gør. Hvordan er det nu, man skal spamme? Ja, det ved jeg ikke. Jeg... Yep. Jeg er ked. Hvordan står du op? Hvis man holder caps lock inden, så sprinter man. Hvorfor er det en ting? Caps lock? Caps lock. Af alle ting, så caps lock. Okay. Ja, det må jeg indrømme. Det prøvede jeg ikke. Idiot. What is this? Og jeg er død. Jeg er død nu. Ja, du skal op på taget nu, ikke? Jo. Ja, så skal du op ad den der rampe. How does one work? One does simply not work. Ja, jeg kom. Hallo. Hallo? Du skal bare trykke. Hallo? Hallo, ich heiße Matthias. Jeg tror måske, jeg er lidt foran dig. Ja. Og det er altså ikke bevidst fra min side. I just joined the skater park before you, ikke også? Man skal altså også på et tidspunkt kunne hoppe, og det er altså nu. For en mand, der claimer, at han er ligeglad med at vinde. Så er jeg ret konkurrencemenneske. Så, ja. Men jeg er kun ligeglad, når det går dårligt. Ja, ja. Men når det så går godt, så er jeg til gengæld den sygeste douchebag. Jeg ved ikke engang længere. Altså det her, jeg er så forvirret på, hvad der overhovedet sker. Det er den mærkeligste BMX-park, jeg nogensinde har været i. Og jeg har altså været i en rigtig masse, fordi jeg engang var skater. Det har jeg lidt skater. Nej, jeg har været spider. Næsten det samme. Det er faktisk stort set det samme. Det tror jeg ikke, at folk vil give mig ret i. I hvert fald ikke skateren. Eller spider. Wow, jeg lavede lige et stunt. Det er også den mærkeligste BMX-park, jeg har været i nogensinde, fordi jeg er ikke på en BMX. Nej, så det er jeg heller ikke, kan man sige. Nej. Jeg er dødelig. Jeg har ingen idé om, hvor jeg skal hen herfra, lad mig sige det sådan. Om fedhed. Fedhed? Jeg har spist 5 fede fidler i dag. Er du på et andet lap? Nej, jeg er stadig på første lap. Hvorfor dør? Hvorfor da fuck, så har der en ordentlig strøm bom, altså? Bom, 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 bom. Det skal nok gå. Jeg har givet lidt op på det her map, for at være helt ærlig. Oh, that's not sjovt. That could actually be true. Nå, jeg tror måske, jeg snart er igennem første lap. Det er ret afslappende. Jeg kan godt lide det. Jeg katapulterede lige, og så døde jeg. Nice. Not fun. Jeg døde. Nice. Ærligt. Legit. Jeg døde. Jeg kunne have været død, eller det der værre. IRL? Ja. OMG? Ja. Lækker? For lækker? Ja. Nice. Yes. Det siger du i hvert fald. Blinke, yes. Blinke smiley. Emoji. Græder. Blonke, blonke, junk. Du er sgu da lige så langt frem, som jeg er. Det må du ikke. Okay, jeg er ved sidste checkpoint før næste lap. Wow, jeg ved ikke, hvor jeg skal hen. Nej, sådan har jeg det halvdelen af tiden. Okay, go, go, go! Okay, go, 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 go! Jeg try harder nu. Altså, nu er der ingen vej tilbage. Nej, nu er der ingen kære mommy. Men kørte jeg overhovedet den rigtige vej? Jeg følger efter dig. Så det er en fejl. That's a fail. That's a fail. Fejlede du ligesom mig? Det er en whale fail. Det er en whale fail. I stedet for at genstarte, så lavede jeg bare noget andet. Man kunne også have taget den her vej. That's a whale fail. You're dead. Whoa. Din søster hedder Maria. Val. Marie Val. Hvorfor kalder du din søster en val? Det er sådan lidt underligt. Altså ikke nok med, det var underligt, så var det sådan meget underligt. Oh shit! Oh fuck, oh shit! The grind of the century, and I'm not talking app. Hvad? Oh, nu forstår jeg. Now I understood what you meant by saying that. Okay, jeg er altså tæt på at stikke af nu. Eller det er jeg ikke. Ja, du er. Du er et awful menneske. Nej, fordi jeg, på et eller andet tidspunkt, så kommer vi til et sted, hvor det overhovedet ikke giver nogen mening, og så tager jeg den forkerte vej. Der var en, der ringede med sin ringklokke. Var det dig? Nu er det, men det var ikke mig før. Nå. Okay, det kan ikke betale sig at bakke. Jeg tror heller ikke rigtigt, det er nemt at bakke på en cykel, for at være helt ærlig.
Nej, du går jo egentlig bare baglæns med en cykel mellem dine ben. Ja. Og det er faktisk ikke engang lyve. Har du nogensinde prøvet? Nej, okay. Hvad? Det ved jeg ikke. Går det godt? Jo, tak. Hvad med dig? Ja, nok. Tak, i lige måde. God samtale. Enis. Ved han fra Notre Dame. Hvad? Notre Dame. Notre Dame. Get it, cause not. Fanger du, eller mister du nogensinde stamina på den her? Nej. Nej, det tænkte jeg nok. Det gør jeg heller ikke. Stanami hedder det faktisk. Nå, Destiny. Men, du er stukket af, hva'? Nej, jeg kørte den forkerte vej. Er det rigtigt? Jeg kørte i hvert fald en kæmpe omvej i forhold til det checkpoint, vi skulle tage. Tror jeg. Fordi det er på et tag? Nej. Nå, det tror jeg mindre. Ja, jeg er foran, men jeg kørte en kæmpe omvej i forhold til, hvad jeg skulle have taget. Men altså, det her... Så er wrong way, Ramari. Ja, præcis, så er vi samme sted. Eller, vi var samme sted. Du var samme sted, som jeg var, da jeg var der. Vi var overhovedet ikke samme sted, fordi nu er du et helt andet sted. Så vi var ikke samme, altså på samme tid, samme sted, samme plads. Samme gash. Det er en god point, du kommer med. Jeg tror måske, jeg har vundet. Det tror jeg også. Hvor langt mangler du? Et par checkpoints, ja. Okay, så venter jeg lige på dig, fordi det synes jeg, du har fortjent. Tydeligt. Ikke at jeg har ventet halvandet minut, eller en halvanden time på dig allerede, men... Altså, jeg var jo god, ikke, kan man sige? Jeg tror, jeg har respawn. Det er anden eller tredje gang respawn nu. Kan jeg godt køre i mål? Nej. Hvorfor kan jeg ikke det? Fordi... Jeg vil blive nummer et! Nej, du må ikke stjæle den! Luffy! Stjæl du den lige? Nej, okay. Nej! Jeg landte oven på dig. Jeg var blevet edderrasende, hvis du havde stjålet den. Det var lidt sjovt. Det havde været lidt dumt, ja. Men jeg var også blevet sur. Jeg bouncede sådan på dig. Jeg synes så ikke, det havde været cool, hvis du havde vundet den. Nej, ja, det var også derfor, jeg ikke gjorde det, jo.